God dag og hjertelig velkommen til en virksomhedsvideo. I dag der skal vi snakke om... For det første så har jeg en kasse herovre, jeg skal unboxe. Jeg kan ikke huske, hvad der er i den. Jeg har bare købt, du ved, sådan, som det jo er. Vi skal starte på portable setup. Vi skal have snakket om den rulle, der står lige her, kabelrullen. Så skal jeg have vist et dieselfyr frem, jeg har, fordi jeg har ikke noget varmeværksted. Det er jo energikris, og jeg gider ikke tænde radiatoren. Så når jeg endelig er herude, så tænker jeg, så tænder jeg bare for et dieselfyr i 5 minutter, så plejer jeg at være 80 grader. Og så er der en masse spørgsmål fra en masse kære seere angående specifikt virksomheden. Herude i værkstedet, der benytter jeg jo den her elradiator til ligesom at varme op. Men lige i øjeblikket, der er el rigtig dyrt, og vi bruger varmen på den varmepumpe, vi har installeret ude i gangen, som jeg så i sidste video. Og herude er der pisse rodet, og det har der altid været, men det er fordi jeg ikke har plads til at være her snart. Det vi skal se i dag, det er den her kasse her. For Thomas aner ikke, hvad der er i den. Den her kabelrulle, den fuckede op sidst, vi var ude at lave jobs. Der skal vi simpelthen have pillet kabel af og smidt den ud. Det skal klippes i smadret og smides af helvedes til. Hvis kablerne først begynder at fungere ustabilt, så skal de bare væk. Det her er der opstået et lille problem med, det skal vi også lige tage. Men vi skal starte det her svin først, for det er pissekoldt. Og fucking koldt. Jeg ved ikke engang, hvor koldt her egentlig er lige nu. Jeg tror, der er... Jeg ved ikke lige, om jeg kan se det der. Jeg tror, der er 14 grader sådan noget. Ikke lige frem, fordi det er det varmeste værk, jeg står og arbejder i. Så jeg tænker, at vi lige starter med at tage den her sabel. Den kører på 12 volt, og det er fordi, den kan køre på et bilbatteri. Så har jeg sådan en lille 12 volts powerbrick her, en ordentlig sat, men det, jeg tror, det er fordi, det skal have en helvedes masse watt. Skal den ikke det? Den har en startpuls på 15 ampere. Så lidt holdt op. Så den er super godt lige i starten, når den skal tænde op. Og så er der også sådan en her, en lille flexrør. Det er simpelthen bare lige, så man kan få varme indenfor. Yes! Det er faktisk et okay detaljeret display der på. Det første, den gør, det er, at den ventilerer hele kåren derinde. Og så begynder den at prime med diesel, og så skulle den meget gerne begynde at starte op, og den lyder som en fucking jetfly, når den starter op. Og der er egentlig bare sådan en lille kasse. Jeg købte den på noget, der hedder Max Speeding Rods, for stort set ingenting. Du prøver at se her. Varmeeffekten er 8 kW. Det her, det er udstødning. Det er der, hvor det brændte, eller hvor at fyret ligesom skyder CO2 ud. Og så suger den frisk luft ind her, og det kører så derind, så ikke man får CO2 ind i det rum, man prøver at varme op. Ideelt set, så skulle man have det der rør der, som I kan se, begynder at ryge lidt. Det skulle man jo så bare have kørt ud gennem væggen måske, så kunne du have den indendørs. Det er lidt ligesom at lave sådan en koldstart af en gammel dieselmotor, ikke? Åh, yes. Det er kraftedme smart. Jeg skulle bare lige have sådan en hul der i døren, så havde det været ideelt. Ej, jeg får sådan der varmt. Jeg gad med varme det svin, det kan den kraftedme. Og jeg har selvfølgelig tjekket, at udstødningen ikke rører siderne herovre, fordi så brænder det jo, så det, ja, det giver jo lidt til selv. Det er et smørbillede. Det er jo ikke det billede, jeg skal have fat i. Jeg skal have, come on, phone. Hvor mange penge bruger du på benzin, er den, der spørger. Og for det første, så har jeg jo en dieselbil. Men det løber nok op i en 3-4.000 om måneden i firmaet, når vi har travlt. Så spørger den altid søde Rollo, har du fået et jobtilbud, hvor du har sagt nej tak? Og ja, det har jeg. Jeg har fået to, tror jeg. Jeg fik et i Kolding Storcenter, hvor jeg kunne komme ud og vise, hvad jeg kunne. Det var ikke lønnet, så det gider jeg ikke. Og så har jeg fået et tilbud fra et politisk parti, med at jeg skulle komme ud og filme deres valgkamp, eller streame deres valgkamp. Men det virker simpelthen så ubeslutsomme, at det gad jeg simpelthen ikke. Jeg kan ikke, hvis der kommer en kunde til mig, og på de to uger, hvor vi har en korrespondance, de når at lave planen om fem gange, så gider jeg ikke mere. Så sendte jeg imod en kollega, og han sendte den også videre. Han gad heller ikke, så det er måske meget godt. Altså, det eneste, jeg ved, jeg har bestilt, det er et nyt kabel til den rulle her. Og det er også noget, vi skal snakke om. Men alt det andet ligger i, det kan jeg ikke huske. Så sidder det jo. Jeg kan ikke huske, hvordan fanden det er, man åbner de her tomandkasser. Der er sådan en trick. Jeg har brugt det i hvert fald på den anden side 200.000 hos tomand nu. Og hvis ikke ved, hvad tomand er, så er det bare et sted, du kan få alt, hvad der hedder lyd og videoudstyr, altså de har bare alt. Det her er fucking nice, og der er et til 18 her. Og det her er faktisk en professionel udgave af det her billige lortekabel, jeg startede ud med at købe virksomheden. Fordi da vi startede virksomheden, der havde jeg ikke råd til at købe de gode kabler, så jeg var nødt til at købe billige kabler. Og det her, hvis I ikke ved, hvad det er, så det er et professionelt videokabel, der har sådan en sjov lille rund antennestik. Og det der lidt er med dem her, det er, at de er ikke bedre end den shielding, der er på. Det vil sige, jo mere skærmet de er, jo bedre virker de, fordi ellers så kommer der rigtig meget interference ind og generer signalet. Og det her kabel her, det døde til CD2-eventet. Der var en eller anden, der trådte på det for meget, og det kunne det ikke holde til, og så begyndte det at blinke. Og hvis vi lige tager og sammenligner tykkelsen på et, der er noget højere kvalitet, så kan I tydeligt se forskel på
the thickness. Jeg kan da lige måle den for at være helt nørdet. Jeg har også lige givet et tilbud på at streame, hvad hedder, eller filme Robin Kaja og Lars Vestergaard og Samaritas show, som de laver. Deres talkshow eller deres show. Men vi kan prøve at se her. De kabler, jeg har brugt ind til nu, ikke? De er 4 mm tykke. Og de kabler, jeg går over til, de er 7 mm tykke. Det vil sige, de er altså de er markant federe. Jeg tror også, jeg kan vise det, hvis nu de tager sammen. Ikke? Prøv at se her. I kan godt se, der er forskel i tykkelsen. Ikke? I kan også se her på stikkene, de er ikke helt ens. Den her er lidt tykkere. Hvilket er rigtig lækkert, så det gør bare, at det er lidt bedre kvalitet. Og det er åbenbart pis vigtigt, når man laver video, fordi de her, hvis du kører 4K igennem dem, så flimrer de, fordi det kan de simpelthen ikke. Det er for meget data til, at den kan køre det igennem med den lille skærmning, der er. Det kunne være ret sjovt at prøve med det her, altså lave en test, hvor jeg prøver at køre 4K igennem. Jeg tror ikke, jeg kan gøre den her video, fordi det har simpelthen ikke... Det portable sætter virker ikke lige nu, så det kan jeg ikke lave lige nu. Men dem har jeg købt to af, fordi at, altså, det skal bare ikke gå ned på fucking kabler. Altså, det må du bare ikke. De her kabler her, altid have backup med, og altid have ekstra backup med. Jeg har altid to backup kabler med, når jeg er ude at lave noget, så jeg er sikker på, at der ikke sker noget. Men vi skal have spolet det her af, smidt det ud og spole dem her på. Åh, oh, nice! Jeg kan bruge den som kaffevarmer. Fuck, der er varmt her nu! altså, udover mit hår, det stikker af, så har jeg også nogle spørgsmål, I skal svare på. Vi har et spørgsmål fra Mads. Han spørger, hvad er dine fremtidige planer med firma og hus? Huset sælger vi jo, det har vi haft til salg i lang tid nu. Og når jeg sælger det, så køber jeg en lejlighed et eller andet sted på Fyn formentlig. Og der vil jeg lave lejligheden om, så det kun er et studie. Der skal være et soveværelse, et køkken, og så skal det bare være et studie. Der skal være reoler langs væggene, og så skal der være noget fedt LED-lys, og så skal alle mit udstyr stå der. Så jeg kan bruge det, så jeg kan teste det, så jeg kan lege med det. Men ja, det er de fremtidige planer, og hold nu kæft, den er varm, den kaffe er skål. Nu skal I se de problemer, jeg har haft i min virksomhed. Jeg købte de her. Mit sumokasser nede fra Harald Skrald af, og som navnet lever op til, så er de noget forfærdeligt lort. Og det er det simpelthen fordi, at hængslerne her, de knækker. De knækker, og så kan man ikke længere lukke dem, fordi der er ikke, altså, den flap, der er hen, der knækker simpelthen af. Og det gør, at de bare ikke lukker ordentligt, og det er pisse irriterende, fordi det skal lukke ordentligt. Det, altså, min kamera ligger her i, og det er bare et problem, fordi de er simpelthen så elendige. Jeg tror faktisk, den knækket her. I kan bare se, at den knækker lige der. Kan I se? Så det vil sådan set sige, at nu kan den her kasse her, den kan overhovedet ikke blive holdt lukket mere, fordi de her de er knækket. Og det er noget rigtig lort. Og derfor så skal vi have lavet det om. Vi skal have fundet et nyt system herude. Jeg skal bore noget i og prøve at se, om jeg kan lave lidt om. Vi skal have skiftet dem herude, og derfor så købte jeg faktisk noget. Jeg var nemlig inde og kigge, og jeg fandt dem her. Og jeg var sådan lidt gav viden, jeg kan modificere dem til rent faktisk og hvad hedder det, fungere på de der kasser. Altså simpelthen bare bore dem fast på en eller anden fancy måde, så de virker. Og det er jo sådan nogle, der hiver sig selv på plads. Nu er det ikke lige frem den mest ideelle kasse i verden, for der er jo de her læber her. Dem kan man ikke barbere væk, fordi det er faktisk en del af det hele, så jeg ved ikke engang, hvordan fanden jeg skal gøre det her. Ja, kold er den i hvert fald ikke. Der er spørgsmålet jo så bare om, det ender med at sidde godt nok fast til, at du ved, det er noget, man kan bruge, ikke? Det er ikke noget, jeg er stolt af, lad mig sige det sådan, men det skal gøres. Det skal virke. Jeg gider ikke købe nye kasser. Det gør jeg simpelthen ikke. Alternativet er, at jeg smider en ordentlig røvfuld lim ind sammen med skruen, så jeg er sikker på, at det sidder lidt bedre fast. Kønt er det ikke, men ja. Det er fint. Prøv at høre. Det er fint, indtil vi finder ud af nogle andre kasser. Det er lidt en upgrade på et tidspunkt. Og så kan jeg stå og træne min lille musearm imens, du ved ikke lige hurtigt, du ved lige. Kæft, jeg ser buff ud herfra, mand. Altså, det virker, og de går ikke i stykker som de andre, fordi det er bare metal på metal. Så kønt er det ikke overhovedet, men funktionelt, det er det om ikke andet. Jeg tænker ikke, jeg er den eneste, der har nogle nostalgiske vibes lige nu. Skål til. Det er sjovt, vi går full circle. Vi gik fra det her til jakkesæt til det her igen. Det kan noget, sådan er det at blive far. En af de ting, som jeg er ved at bygge lige nu, det er det her. Og det I ser på lige her, det er vores portable rig. Og det egentlig er baseret på, det er baseret på et 4K Blackmagic kamera, det der hedder et Pocket 4K. Og det er et rigtig, rigtig lækkert kamera. Og jeg har sådan en power ind her i bunden. Og det den egentlig gør, det er, at den holder liv i kameraet, og når kameraet så på et tidspunkt løber tør, så hiver du stikket ud, gør sådan. Så er den allerede pillet af, ikke? Så tager du det nye, sætter på. Skal lige sådan der, ikke? Så du stikket igen, og så er du good to go igen. Og det kan man jo ikke gøre med kun et batteri, derfor så har jeg simpelthen købt
et ekstra, fordi så når vi er ude at skyde, jamen så har vi det her siddende i sådan en af de der rygsæk rigs. Jeg ved ikke om I har set dem, men på nettet kan man få sådan nogle rigs, hvor det er sådan en rygsæk, hvor der går en stang ind over, og så hænger kameraet af det. Og så går man sådan og laver sine filmshots på den måde, ikke? Det vil sige, at bunden er faktisk fri til ekstraudstyr. Og derfor så tænker jeg, at det var skide god idé at have to af det her. Og det er jo nogle sindssygt dyre V-mount battery banks, dem her. Det er nogle sindssygt lækre nogle, det her. Det er nogle, der hedder Powerbase Edge. Det er et 14,8 volts batteri med 3200 mAh strøm. Og det er faktisk ikke engang særlig meget i forhold til størrelsen. Men de er lavet til de her professionelle V-mounts. Jeg har vist det i den seneste video, tror jeg, der har bygget det her rig her. Men det er en super lækker strømløsning, og det tager 1,5 time at lade op, og når kameraet kører, så bruger det cirka sådan batterier på 3 timer. Så det vil sige, at du har overskud nok til at have et liggende ved siden af, du er i gang med at lade på, imens du bruger det der. Så derfor, så køber jeg sgu et ekstra, fordi så har jeg, til når vi er ude og skal streame i længere tid, eller vi er ude og skal filme i længere tid, så har jeg altid et ekstra batteri med, hvilket er super lækkert. Og der følger også selvfølgelig en hot shoe med, som allerede sidder på selve kameraet, og den fungerer skide nemt. Gør bare sådan, bum. Det er så simpelt, og så sætter du stikket i. Nå, mens det lige ligger og lader, så tænker jeg, at vi lige tager nogle spørgsmål fra de kære seere derude, så jeg putter læsebrillerne op i panden. Det næste spørgsmål, vi har, det er fra Matti Badassmand. Han spørger, har du nogen investorer? Og det har jeg ikke. De eneste mennesker, der har smidt penge i mit firma, som ikke er mig selv, det er min kære seer over for Twitch. Blandet Kasper Bak og Andresen 112A og Palle og rigtig, rigtig mange mennesker. Jeg har det faktisk stående på noget af mit udstyr, der står deres navne simpelthen på udstyret, så jeg altid kan gå og tænke. Kæft en guttermand. Vil du gerne have virksomheden bliver så stor, at du er ansat som tager på jobs, måske uden dig, hvis vi har flere events på en weekend, eller vil du gerne have det dig og Promic? Jeg vil rigtig gerne have, at det er, at vi får nogle ansat. Jeg vil gerne have en lydmand og en Promic ansat altid, som tager sig af jobsene, og så behøver jeg ikke være der hele tiden. Jeg kan komme og hjælpe med at sætte op, stå for det administrative, stå for at snakke med kunderne, den slags, det vil jeg 10 gange hellere, end at være ude selv. Jeg kan godt lide at være ude og så lave ting, men det er bare et rigtig stort pres, når man samtidig skal have styr på rigtig meget. Og så kunne jeg ikke lade være med at købe en professionel en af dem her. Det er mini HDMI til, eller mikro HDMI til normal HDMI, og det er et professionelt Atmos-kabel. Jeg tror faktisk, det supporter 4K60, hvilket er super lækkert, det står på her. Og det er et fucking lækkert kabel, det her. Det er thick. Så spørger Noodle Soup, hvordan tror du firmaet ville have set ud? Var du ikke kendt i branchen i forvejen? Jeg tror, vi havde haft rigtig svært med at finde kunder, hvis ikke jeg havde haft alt min know-how i streamingmiljøet i Danmark og alt det, jeg har lavet gennem alle årene, hvis ikke vi havde Promic. Jeg tror, det, jeg har en YouTube-kanal, jeg kan snakke med jer direkte, det gør, at der er rigtig mange mennesker, der tænker, hey, Gexen har sgu da et firma, vi kan da prøve at spørge ham, om man kan lave noget af det, vi laver. Og jeg skal også sige tusind tak til First Grade, som har været der lige fra starten af og supportet rigtig meget. Dejlige mennesker. Men jeg tror det ikke, det er gået lige så hurtigt, som hvis jeg ikke har haft en YouTube-kanal til at backe det helt op med. Så spørger det sidste spørgsmål, lige inden vi skal til at lege med noget andet, det er Wolf, der spørger, har jeg planer om at gå internationalt? Og det har jeg ikke, nej. Det bliver dansk, og det bliver nice. Det bliver bare dansk og dejligt. Altså, sådan er det. Det næste store, jeg køber til virksomheden, det bliver en rygsæk til det her. Bare lige, hvis jeg sidder og tænker, hvad var det egentlig, han sagde, han ville købe næste gang. Det er en rygsæk, der gør, at det kan hænge. Og så har vi alt vores lydstyr ovenpå, eller vores videostyr og den slags. Sådan så det her, det bliver the go-to for at lave håndholdt arbejde. Vi kan selvfølgelig også filme. Jeg skal også have købt en SSD til siden her. Jeg har en rulle her, der skal dø. Den her, den performer ikke ordentligt, og det er derfor, der sidder rød tape på. Og den skal vi have spolet ud, og det er totalt nederen, fordi det her kabel, jeg tror, det koster 600 kroner eller sådan noget. En af de bedste råd, synes jeg selv, som jeg fik dengang, jeg startede fra nogle professionelle folk i branchen, det var, have alle dine kabler på tromler. Fordi det gør det super meget nemmere at pakke sammen, det gør det nemmere at pakke det ud, og det er bare en fryd. Altså, fordi at kabler, der ligger i bunker og sådan noget, det, der kommer knuder på, du får bøjninger på kablet, der er for skarpe, og sådan noget, det ikke virker sådan noget. Så det med at have det liggende på en rulle, det er så rart. Og så skal vi have kørt det her lækre, tykke motherfucker-kabel på i stedet for, og det er altid noget pis. Når jeg flytter ind i en lejlighed, så er der mange af de her ting, der rører i self-storage, tror jeg. Eller også bliver der sorteret gevaldigt ud i det, eller også bliver der puttet i kasser. Lige nu ligger der rigtig meget herude, jeg ikke har brug for, som bare skal ud. Nå, ja, det er super vigtigt at finde den rigtige ende. For ellers så er man på røven, og jeg ved ikke, om det er den her. Så stikker man lige cirka 3 meter igennem, kører vi på ydersiden her, det er det, vi bruger til at sætte til kameraet. Så bliver det sådan nogenlunde strukket ud. Så er det sgu rullet op. Det fylder, du ved, faktisk omtrent det samme, som når det er bunket sammen, men det er bare meget nemmere at rulle ind og ud, når det ligger sådan. Det er også nemmere at transportere. Jeg så et andet produktionsselskab, som jeg var ude og arbejde sammen med her for lidt siden. De havde bare deres kabler liggende i sådan en bunke. Altså en rulle koster 129, ikke? Og det her, det bliver bare noget klosterfuck. På et eller andet tidspunkt kunne det være fedt at køre med
den allerhøjeste grade af SD-kabler, det vil sige kabler, der er 50 meter og supporter 4K 60 fps. Det gør de her ikke, det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg tror, de kan tage 1080-60 uden problemer, men højere end det, så bliver det nok noget lort. Hvor meget strøm bruger I på et job? Nu til dag, så det er jo mere værd end guld. De her kameraer, altså de store Blackmagic-kameraer, jeg har, de bruger ca. 90 watt ved fuld smadret, det vil sige 4K og hele lortet. Jeg tror, at bærbaren bruger ca. 200 watt, og mixeren bruger måske 20, og recorderen bruger 20. Jeg tror ikke, vi rører meget over 500 watt max på alt, hvad vi har, når vi er ude. Det, der hiver op, det er som regel lamperne. De lamper, vi bruger, som jeg har hernede i. Jeg kan faktisk lige hente en. Nej, de bruger sgu 60 watt, så det er faktisk det, vi bruger mest strøm på, det er lamperne. Så spørger Nikolaj, du snakker tit om at geninvestere i firmaet. Har du ingen planer om at trække noget til dig selv? Og det er faktisk sjovt at spørge, fordi det job, vi havde sidst med det der motionsløb, vi dækkede, der trækker jeg faktisk penge ud til mig selv som løn for første gang. Altså Promic har jo altid fået løn. Han får løn til hver job. Hvor meget han får, det er ikke noget, der kommer nogen fed andet end Promic, men han får løn hver gang, fordi han hjælper. Og jeg plejer som regel at geninvestere min del af det i firmaet til enten, du ved, portabel setup eller det her nye rig, vi har købt. Det her, det koster, tro dig ej, det her rig her, når det er færdigt, koster det 32.000-40.000 kroner. Altså, det er fuldstændig sindssygt. Hvad er det, der kommer der? Hej Nemo. Hvad så, hunde? Er du tyk? Er du dejlig? Har du savnet far? Hvad? Skulle lige at sige hej? Din far står og laver mærkelig spaghetti og os. What are you doing, dad? What are you doing out here? Can I get some kissing? Poter? Må far få poter? Må far få en pot, Nemo? Hallo, flæske. Poter? Ja, det var godt. Selv det manke flæsk. Selv det manke der her. Og kæft, hvor er du fed, Nemo. I hvert fald fed i nakken, ikke? Og meget flæsk. Ja, man har meget, ikke? Ja, det har man. Jeg har faktisk fået et spørgsmål fra IQ Miller, hvor han spørger, hvad det hårdeste ved at drive en virksomhed er. Og det er sgu nok regnskabet. Altså, selvom jeg har revisor på til alt det vigtige, som skat og moms, og billiger den slags årsregnskab og sådan noget, så har jeg jo stadig alt det, der hedder, hvad kommer ind kontra hvad kommer ud, for simpelthen ikke at risikere ens konto at gå i minus og sådan noget, når så skat kommer sidst på og siger, hey, du skylder 40.000 i skat, så kan man sige, fint, det er skide godt, de er her, værsgo. Så der gælder om at holde regnskab over, hvad der går ind i virksomheden, og hvad der går ud på udstyr, og så der ved nogenlunde, hvad ligger der i virksomheden lige i øjeblikket, ikke? Så det er nok noget af det hårdeste ved at drive virksomhed, synes jeg. Jeg tænkte egentlig, at jeg vil vise noget af det, jeg har brugt rigtig mange penge på, som jeg aldrig har kommet til at bruge, og det er dem her. Det er simpelthen robotkameraerne. Jeg købte dem til, altså de er ikke super dyre, men de er rigtig gode. Det er 1080p30. Det kan også godt 50, men så er det igennem HDMI'en, hvilket jeg synes er sindssygt åndssvagt. De her kameraer her, dem købte jeg for 10.000 stykket. Og det lyder ikke særligt, det lyder ret dyrt for normale mennesker, men det er ikke særligt dyrt i videoindustrien. Men de fungerer faktisk rigtig godt, og jeg er lidt ked af, at vi ikke har brugt dem noget mere. Det, der egentlig er det værste ved dem, det er, for at bruge dem optimalt, så skal man gerne have en sådan her remote her. Eller ikke en remote, det er bare en controller, ikke? Og den koster faktisk 10.000, den her også. Så der ligger 40.000 her, jeg stort set aldrig bruger. Og det er jeg faktisk lidt ked af. Jeg vil ønske, at vi kom ud til nogle flere jobs, hvor at der var behov for videokamera, altså for robotkamera, i stedet for de stationære. Og det fede ved robotkameraerne er jo, at for eksempel til en fodboldkamp, i stedet for at der skal stå en mand og styre kameraet, jamen, så kan han sidde på et joystick og tage det helt stille og roligt i skyggen. Han har bare et enkelt kabel i, så kører hele lortet. Det er super nemt. Så man bruger dem, hvis der er meget bevægelse, hvis der foregår et show på et bord, og folk viser nogle små ting, så kan man zoome ind med sådan et her, frem for at skulle hen og stå med kameraerne. Fordi de kan nemlig gøre det rigtig smooth, og man kan via den her sæt hastigheder og den slags skrubber ned for, hvor voldsomt den skal være på remoten, ikke? Hvilket er sindssygt lækkert. Så det er vel ønske, at jeg skulle bruge dem noget mere. Havde jeg skulle købe det her nu, havde jeg 40.000 nu, så havde jeg købt to store robotkameraer i lidt bedre kvalitet frem for tre i dårlig kvalitet. Det havde jeg nok valgt. Jeg håber, I fandt det informativt. Jeg vil nu smutte ind og redigere den her video, så håber, I får en fantastisk mandag. Husk at tjekke over på Twitch en gang imellem, jeg sidder og streamer noget GTA i ny og næ, når der er gang i serveren. Den er lidt dødelig øjeblik. Jeg har overvejet at gå tilbage til farming eller andet, selvom bare for et eller andet at lave. Tak fordi I gad at kigge med. Hvis jeg har nogle spørgsmål, så skriv dem ned under, så skal jeg nok svare på dem. Og der kommer meget snart nogle flere jobs. Vi har et job i vente i Jylland i den næste måned, tror jeg det er, november. Og så skulle der også meget gerne komme nogle flere. Om ikke andet, så sker der ikke noget ved, at der ikke sker noget i virksomheden, fordi alting er jo betalt af. Det koster jo ikke mig noget at have det. Men I må have en fantastisk, fantastisk mandag. Mit navn er Gex. Kan I have det godt? Vi ses. Ses for helvede. Kan I have det? Vi snakkes. Fra satan.